Typisk mig. Overgang på kraven lidt ned, og så overgang til skridt lidt. Nå, hvad siger du så? Nå, ikke. Det tog bare lige en 3-4 gange, så kunne du godt få den til at være på plads, og den turde at gå med, og var rolig foran. Og det er der, du rider. Og der er det, hvis jeg er inde. Du skal vide, hvad det er, vi rider frem mod. Så ikke du, fordi så skal den gå sidelæns, så skal den det, så skal den nej, skal ej. Den skal være inde, og den skal bare gå med, når du rider. Og den skal være klar over, hvad du gør. Op og krav igen og stadig her. Sådan, frem i hoften. Ikke for stærkt. Lille. Ja, udvendigt. Men den er bare svær at sidde på. Den har en mega rygsvinger. Og så har den indtil nu, det er det, hun har haft problemer med, den slipper. Den går fint i holdning, men der er ingen sug. Så det er bare, den går bare, den ved lige nøjagtigt, hvor den skal være, ikke? Fordi den nok har haft det. Ja. Michelle er meget blød rytter, ikke? Så. Men det her, det kan jeg se rigtig, rigtig godt, så det skal hun bare fortsætte med. Bravo! Og så en rolig nedgang til skridt. Og hun har brug for at have sådan en, der er sådan, du ved, bravo og skiller ud, og det smadrer godt. For man får de der gode, når de er der, og det... Så man mærker, at man gør det rigtigt. For Ja. Nej, den er fin. Så får du bare reddet lige det meste, og så bliver den lidt stærk foran. Og det er fordi, du skal bare lade den være, når den skritter. Men der får du en overgang, hvor den svarer foran, uden at gå ud og hive i dig og blive dum. Frem igen i kraven. Hvad sagde du? det var skiftet, ikke? Den rigtige? Ja. Vi plejer ellers at ride det rigtig diagonalt. Så glemmer du det også. Jeg skal se den galopere. Ja. Man glemmer at tjekke diagonalen. Ja, hvad ben springer de galop for? Hvilket ben holder fremaddriften? Jeg holder det her frem. Hvad gør det ben? Det er lidt frem, og Ja, hvad gør det ben? Holder den fremaddriften, eller springer den anden for det ben? den springer af. For udvendig ben, indvendig ben holder bare fremaddriften. Okay. Så vidste det. Venstre og højre bagben. Så det er højre, det er udvendig ben ud og hen. Okay. Godt. Så du tager den på krav. Eller tager du den på skridt? Altså allerhelst skridt, for det kan jeg faktisk stå. Så gør jeg. Det er også nemmere. Ja. Lære og sidde og stille. Nu skal du ikke pille i den. Og skub, ja. Og så ud med højre hånd. Løse venstre. Du skal ikke drive. Du skal bare sidde stille. Stille. Og du korter tøjlen og bærer hånden ud foran sadlen. Løser venstre. Og den skal have lov til at række sig frem og ned. Stille. Rolig. Sid stille op i sadlen. Højre hånd. Og led. Og slip venstre. Sådan. Og så bærer den sig med det samme. Ja. Uden overrid. Så bærer den sig bare. Løs. Dejlig hesten. Men altså, hun har også kun haft sin mor, ikke, og underviser, så Christina og mor og datter, de... Det skal man ikke. Man er rigtig godt af det her med at få en god underviser. Hellere få få gange, og så få noget ordentligt. Ikke? Sådan. Rigtigt. Og frem med hoften. Sådan. Ja. Tag lov med det her, så kan hun komme ud og starte. Der kommer et helt andet sving på hende nu. Og... Samme måde. Kæmpe. Gør dig lang. Slip på venstre. Slip ind med den. Sådan. Og så chance roligt. Og løs foran. Ja, og så twister du vejen, og så rider vi den anden vej. Det er så godt frem med ham. Faktisk mange af der bruger sådan en hiv og flå og pisk og flå. Ja. Jamen, vi havde også hørt godt om ham. Ja, han skulle være dygtig. Og den kommer jo ellers fra en super berider, hendes hest, ikke? Men hun, de fungerede ikke sammen. Så
Sådan er det bare nogle gange. Så det var hendes held, at hun så fik en hest, som hun så kunne lege lidt med. Mor må lære dig at lægge dem ordentligt på. Jeg synes, det er simpelthen det er det eneste hest, jeg skider på. Jeg ved, jeg har fejlvurderet den lange ben. Og så springer du an i galop igen til højre. Udvendigt. Ned i indvendigt. Det venstre ben, den springer an for det højre ben, der holder fremadriften. Du støtter foran. Du slipper først på indvendigt højre tøjle, når den er sprunget. Ned i indvendigt, og så trykker du fat. Udvendigt tilbage. Og brug det. Ikke træk i den. Brug tid. Om du skal bruge en halv omgang, det er ligegyldigt. Sådan. Ned i højre. Venstre ben. Og så venstre ben tilbage. Rid. Sådan. Sid der. Det er okay, for ellers var det... Sorry, jeg kom til at kigge på hende og glemte at filme. Man kan ikke både filme og kigge, det er svært. Lidt ind til højre. Runde. Ja. Efter i indvendigt. Støtte udvendigt. Sådan. Lidt indvendigt. Her. Rolig i skænken. Prøv at komme ned og følge med i hoften. Prøv at lave en cirkel med hoften. Ud op i staden. Efter. Ja. Sådan. Jeg vil sige det. Udvendig hånd. Skift diagonal. Ja. Og skift igen. Sådan. Og roligt. Og klemme. Ikke træk. Vente udvendigt. Løs. Langsomt. Udvendigt. Slip indvendigt. Her. Roligt. Klemme. Ja. Her. Efter. Kom en lille smule tættere til mig. Sådan. Og ved ind mod mig igen. Runde. Og løs. Udvendig hånd. Klem med knæ og have den til at vente. Bevæg fingrene udvendigt. Giv efter i højre. Ja. Løs. Her. Sådan og roligt. Så laver du en overgang igen til skridt. Stille. Og vente udvendigt. Klemme. Og giv tid. Og ind igen. Slip højre. Ret. Og så springer du an til højre igen. Udvendig støtter. Lige bare en lille smule ned til indvendig. Højre vend. Den bliver forkert. Ikke træk i den. Ikke træk i den. Giv tid. Ja, hun skal lige have lov til at komme en lille smule frem til det andet spring, for ellers så springer den udvendigt. Og sidde. Sådan, og støtte. Vent til du drejer. Og så ned i højre. Og så prøver du at komme frem. Udvendigt ben. Sidde. Lidt overfald, men okay. Sidde. Og løs. Og igen. Kom ned og sid. Rul. Ja, løs. Og hold der. Lide indvendigt. Sid i højre tøjle. Sid på indvendigt sædeben. Der. Og slip højre tøjle. Støt den derude. Fremme. Sådan. Og giv efter. Rigtigt. Og ind. Og en ekstra overgang. Og vente udvendigt. Slip indvendigt. Rigtigt. Ja, godt. Støtte. Og bøj. Roligt. Runde. Ikke for stærkt. Langsomt. Og bøj ind i udvendig hånd. Ja, stille. Og runde. Her. Og langsomt. Klemme lidt. Og bøj ind. Roligt. Her. Stille. Venstre hånd og frem i hoften, når du er oppe i læsredningen. Og så overgang. Jeg skal lige have lov at puste bare et øjeblik. Overgang. Stille. Ja, lige lægge tøjlen helt, så den får lov til at række sig helt frem.